så? Hvad fanden er det, du har der? Kom ind på en bajer. Hvad, Don? Er du klar til noget risk, eller hvad? Måske, hvad, altså, du kan være lilla. Vi mangler lilla, så er du klar til den? Ud af alle farver lilla. Vi laver det. Hold nu kæft, mand. Det er sgu da bare en farve, mand. Det bliver grineren, mand. Vi skal bare spille risk hele aften. Det bliver sgu da fedt. Kanon. Er du klar? Jeg skal fucking have Europa. Jeg skal fucking have. Fuck nu af. Du bryder din pakke. Det er jo kun prøv det der, det er jo ikke engang. Okay, to af dine. Bare kom. Hvad laver I med jeres der? Ring. Donna er altid godt. 6-3, 6 skæm. Hvad så der? Hvor kommer du bare? Vi skal spille risk. Du kommer altid som Rolle Jonsson. Så du rød sammen med mig. Vi er sammen. Hvad så? Du vil ikke være lilla? Du kan også være lilla, men du er ved at dø så. Hørte du ikke, hvad han sagde? Hvad hedder han? Han sagde, han hedder Jonathan, og hvad siger man så? Så siger man, jeg hedder. Så helt spum for fan. Nikolaj. Jeg er flot, Don. Rigtig dygtig. Skal vi spille videre? Mathias. Jeg tror vi havde en pakke. Mathias, jeg advarer dig bare, hvis du går ind her, ikke? Bare, jeg trækker ind fra... Hallo, fuck, det er Europa er min nu. Jeg troede, jeg har også kommet. det er typisk dig, det der. 6-5. Skal du være Don, er du med eller hvad? Er du ikke med eller hvad? Du er lilla. Du er sammen med mig. Du har Indien. Vi er en del. Vi er en crew. Her, lilla er her. Jeg ved ikke om Indien er det ikke for stort at ligge ud med, når man lige Nej, hold nu op. Altså... Hvad siger du til Litauen? Ja, Litauen, det passer med til Don. Litauen, du er helt land, vi kan være. Er du Det egentlig er ikke det, jeg er ved at besætte det, så du får... Er du ikke en fra Litauen Vi er der? crew her. Er du fra Litauen der? Jeg tror faktisk engang, vi havde en au pair-pige, der hed Don. Jeg er ikke sikker. Det er jo godt. Jeg ved det ikke. Same shit. Det er i hvert fald et bøsenavn. Kan vi ikke være enige om det? Det kan vi godt blive enige om. Vi kan godt blive enige om. Prøv at høre, jeg har kæmpet så meget for at få... Hallo, drenge, har I hørt her den 26. juni, så kommer... 26. juni. Diablo 3 kommer. Ja, Diablo 3. Sådan, mand. Hvad hedder det? Skal du ikke 6. Du kan ikke slå en 6. Du slår 6. Ud. En af hver. Ja, det er ikke din runde endnu. Det er ikke din runde endnu. Men jeg forstår bare ikke, altså det... Hvorfor lægger du ikke bare tasken derinde? Hvorfor vil du lægge den herude? Det er som om du ikke vil være sammen med os mere, mand. Du flygter fra os. Hvorfor vil du lægge din taske herinde? Er du træt? Vil du sove, eller hvad? Der er helt sikkert med dig, mand. Hvad er det? Hvis der er noget, du snakker om, mand, så bare sig det til mig. Jeg er der for dig, mand. Jeg er der for dig. Jeg skal sige selv dig. Hvorfor går du godt med irriterende? Så tag jakken. Okay, fint nok. Så tag jakken, og så bare gå ind, fordi så fint nok. Ja. Skrid, mand. Og så der sidder du bare hernede. Ja. Hvad skal du lave? Jeg skal bare til at lave noget musik. Lang tid siden jeg har været her og lavet noget musik. Skal vi lave noget sammen? Fuck nu af, hvad er der? Hvad er det? Don? Er du herude? Ja. Yes. Kan du ikke lige åbne? Don, hvis du ikke åbner jeg selv. Måske. Måske, det er forkert svar. Kan du ikke fuck ud? Hvad fanden laver du overhovedet her, mand? Jeg skal pisse. Kan du ikke skride din lille navn, mand?
Hvad fanden, der ligger du stået her? Hvad, tror du ikke, at du skal gå i seng, eller hvad? Lille Mr. Hobo. Hey, er man blevet meget? Nu snakker du hele af. Har du været i BR og købt legetøj? Det tror du virkelig, det er BR-legetøj? Hvad er det sådan en... Det er en Heckler Koch. Er det en Glock BR? Det er en Heckler Koch 09. Don, du skulle da ikke gammel nok til en pistol, mand. Det var godt nok højt. Hallo? Hvad sker der? Går du ud og tjekke eller noget? Eller Ja, det kan jeg godt. Skal jeg gå med dig? Nej, jeg tror, det er bare et eller andet. Der var også et brag i går. Kig lige. 2 sekunder. Ja. Hallo? Malte? Hørte du Brad? Ja, for helvede. Det er derfor, jeg skal tjekke det, mand. Jeg tror, Brad kom herfra. Er det ræk? Eller hvad hedder det? Sikring? Hvad fuck er det, du laver, Don? Hvad sagde til min højde? Fucking bumt! Hvad fuck er det, du laver, mand? Hvad så, Don? Hvad så med det? Hvad laver du? Ser bare Facebook. Facen, den gode gamle Facebook. Ja. Yeah. Ved du hvad, jeg tror, Sovana vil gerne have, at du kommer, fordi der er vist et eller andet med Champions League. Er det ikke noget for dig? Jo, det kan måske. Jeg går lige herover, og så... altså, han kaldte på det, det er rimelig vigtigt, sagde han. Nå, så må jeg helt smutte ud, sagde han. Ja. Skal I face rape mig igen? Hvad sker der? Hvad er det? Er du psykopat? Det er psykopat! Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Hvad bløder du spørger? Det er bare nu, mand! Hvad er det, mand? De er bare ikke sindssyge, mand! Kan du bare dem? Victor, hvad er det der? Don! Hvad er du, Don? Du har taget alt, hvad jeg har, Don! Måske. Måske hvad? Måske hvad?